Så blev vi færdige med sidste opgave inden ferien. Sådan en søndag her. Jeg bliver simpelthen valgt at holde fri mandag, tirsdag og onsdag næste uge, så det bliver dejligt lige at komme lidt væk. Der er lidt travlt for tiden, og det er selvfølgelig dejligt. Men sidste opgave, et badeværelse. En familie, der skulle på skiferie, som gerne ville have koget deres badeværelse, så var det meget passende, at det lige kunne stå her, imens de var væk. Alle kender de her Guma-vaske, og ved, hvor træls de er, kan være at holde, hvor nemt de er at ridse. Når vi koger dem, bliver overfladen hård, og den bliver selvfølgelig også afvisende for kalk og sæbe og alt muligt andet, så der skal ikke bruge så meget energi på at holde rene. Så har vi en rigtig fin bruseniche her, hvor vi selvfølgelig koger armaturet med, og alle klinker, gulv og vægge. Toiletkummen kommer selvfølgelig også med, så er det nemt at holde ren. Slipper for kalk og okker. Og her ved den familie her, der var der også lige et badekar, som skulle koges med. Så når de kommer hjem, så bliver det dejligt nemt at holde badeværelse af. Skal dit badeværelse have samme tur, så send en besked, eller giv os et kald, hvis du er klar til at hjælpe. Kan I så have en rigtig god søndag, og tak for jeres tid. Hej.